Gæst 1. Gæst 2. Og så er der også de 2 andre gæster der, ikke? Og gæst 3. Og gæst 4. Så jeg lige hernede og ser dernede, hvor det sker, det sneer. Der sker ikke noget. Så er det altid at kigge på det. Så er det lige at hente et opsparring. Det er ikke så sige, hvor vi siger, nej. Det er ikke. Ja, det lå her på en stol, fordi det var det, der skulle indikere, hvor jeg skulle sidde henne. Nej. Overhovedet. Så kan du høre mig. Nu sker der noget. Nej. Og så kommer den der, og så nu kan jeg høre den. Så er den der, så kommer jeg. Det er det. Det er ikke i gang. Nå, hvornår skal jeg så filme? Ja, vi skal filme, og jeg er lige stået herinde. Og så bare begynde. Ja. Så kommer Laura med Gekko. Kan du komme ud, Gekko? Jeg tror ikke, det er en god film. Du skal holde fast, så den ikke hopper, skat. Eller et eller andet. Kom lidt. Ej, det er flot. Så er dig, Emil. Jeg døber dig nu. Jeg døber dig nu. Ego. Det er Gekko. Så er det noget, du tager. Ja, den klarer det med garder eller noget som helst. Hej alle sammen. Jeg er glad for, at I kunne komme på sådan en helt almindelig torsdag. Jeg havde aldrig troet, at jeg ville få en Gekko, der var så sød og dejlig som en lille Ego. Og det vil jeg bare skåle for. Og Ego længere leve. Hurra! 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 Og så... Ego, så er der fest. Skal vi have... Så skal du også lige have stil til... Så skal jeg optræde. Du skal også lige... Nej, det er først til under festen. Det er lækkert. Det er mundgodt. Tak. Vi har næsten ikke fået noget i dag. Så meget store fyldt med mange skåle op på. Det skal vi bruge. Ego, hvad vil du have? Kom ind. Ja, Ego. Så godt. Hvad skal jeg have? Så lige godt. Nå, fint, tror jeg. Heksehyld. Hvad er det sådan noget? Er det sådan noget fyrværkeri? Så Emil, så skal du give nummer på iPad'en. Nej, vi skal jo lige hurtigt og... Nå ja. Så sker det meget vigtigt nu. Vindueskarmen til hånden.
Bertrams navn. Bertram. Hvis du vil sige lidt højere, skat. Bertram. Ja, hvad er han? Onklens navn. Onklens navn. Mm. Vidner? Er der ikke, skal der ikke skrive vitterlighedserklæring? Nej. Nå. Sådan noget voksen lort har vi ikke, så vil jeg Det skal godt være vidne. Mosterhavns navn i dette tilfælde også guldmorens navn. Nej.